Hvad er lyden af odder? Ja, lige i øjeblikket, så er det plask, plask, kan jeg sige. Det er nok tung bas Tung bas. fra en gammel Volvo, eller Benz, eller et eller andet. Fåglar. Stilhed. Hvad er lyden af odder? Lyden af øjer kan være mange ting. Det kan være en enkelt aften med en del uro, men ellers i det store hele fred og ro. For mig er lyden af odder måske sådan lidt mere, hvor du er sådan, hvor i byen du er nærmest. En hård lyd. Meget talentfuld. Lyden af odder, det er jul for et skateboard på jorden, og unge mennesker, der griner og hører musik, har det godt. Ja. Forældre, der går tur med deres børn. Det smuler lige forbi her. Ja. Ja, god stemning, synes jeg. Fest, farver. Hvad er lyden af odder? Handel. Det er trafik, ja. Og så går man ind i Kvickly, så er det umuligt under. What's the sound of odder? I would say it's calm blue. Ej, det aner jeg ikke. Mm.